De nye generationer skal ledes anderledes end det, vi har været vant til tidligere, fordi de fra starten af er blevet guidet i ekstrem grad af deres forældre og sidenhen i skolesystemet ved at få en masse ratings og få en masse tilbagemeldinger. Og man hørte den ene gang efter den anden, at en eller anden leder har taget sig sammen og givet rigtig meget feedback, synes han eller hun selv. Og til øh, musamtalen så får øh, vedkommende så at vide, at ja, jeg savner altså at blive set lidt mere, jeg savner at få noget mere feedback på det, jeg laver. Og der er virkelig et, et, et stort gab imellem, hvad øh, de tidligere generationer synes, de, er, øh, altså, de har brug for at give væk af feedback til yderne og sætterne, som i den grad har brug for det forskellen på y- og sætterne, fordi der er ikke så stor forskel, men en af de store forskelle er, at y'erne som sådan egentlig ikke er en ægte digital øh, generation. De er også analoge, ligesom x'erne. Øh, og derfor så har de også mere det her med, at, at de er sig selv mere i centrum end sætterne, fordi sætterne er den første rigtig rene digitale generation. De kan simpelthen ikke huske tiden før det digitale. Og de er blevet trænet i fra starten af altid at tænke i fællesskaber. Altså fra starten af er de en del af et fællesskab. Mange gange, når de arbejder med noget som helst, de laver, eller tænker på sig selv, eller interesserer sig for noget, så indgår der i, i alle mulige forskellige, meget ofte digitale fællesskaber til at starte med, men også alle mulige andre. Så det skal man bare lige være opmærksom på. Altså den bedste ledelsesform, man kan have over for yderne og sætterne, det er at give dem tillid til, at de faktisk kan bidrage med noget igennem deres egen kreativitet. Så de skal have ret stor frihed til faktisk at komme med noget, men de skal også have de her krav, der, der, der rammesætter dem ret kraftigt for, hvornår de er en succes og hvornår de ikke er en succes. Og når de ikke er en succes så dur det ikke at, at være sådan lidt negativ over for dem. Det er virkelig mere fokus på, at det, her, det er det, her, du skal gøre i stedet for. Så det er sådan meget den positive motivation, og det er meget feedback og stor frihed til at være kreativ. Og en af de sådan helt konkrete ting, man skal være opmærksom på, det er, at de har ofte selv et meget klart syn på, hvad det er for nogle devices, de skal bruge, hvilke mærke det skal være osv. Og hvis man på nogen mulig måde kan, så er det en rigtig god idé at give dem total frihed i det ligesom det også er en god idé at give dem noget frihed til at arbejde øh, mere fleksibelt, fordi de skal nok forlade deres opgaver. Så gør de det bare om aftenen, eller om natten, eller om morgenen. De møder ikke nødvendigvis altid ind på det samme tidspunkt. Det betyder ikke, at de bare kan mødes, som de har lyst til. Det er slet ikke sådan. Øh, fordi kravet om at indgå i, i fællesskabet skal de jo også ligesom altså, leve op til ligesom alle andre. Men en vis fleksibilitet, det gør ikke noget, for man, man får masser af det igen. En sidste ting, der også er interessant. Øh, at gøre som, som, øh, som arbejdsgiver, det er i virkeligheden at lave et miljø, et fællesskab, som de unge selv opsøger og er med til at skabe. Fordi det, der sker, det er, at de mange gange, så vil de jo reklamere for det på de sociale medier. Men nu var vi ude og lave det her med mit arbejde, og mit arbejde er bare så og så sejt, og min chef er pissefed og sådan noget der. Og på den måde, så er der faktisk hele tiden en indirekte rekruttering, af andre unge ind. Fordi det, jeg også er også en ting omkring yresætterne, det er, at de er altså noget mere flygtige, end vi har set det tidligere. Det betyder ikke, at de er illoyale. Det betyder ikke, at de ikke kan komme tilbage, men de er bare mere flygtige. Og det kan vi lige så godt bruge til at få nogle af deres venner ind, som kan være rigtig gode altså efterfølgere af dem. Det, vi skal være opmærksom på, de ældre generationer, det er, at hvis ikke vi lærer at forstå y'erne og sætterne, så får vi højst sandsynligt problemer, for på et eller andet tidspunkt inden for en meget nær fremtid, så er det jo dem, der kommer til at ansætte os. Og det, det betyder for os, det er, at vi skal være hvad siger, mere fleksible i vores tilgang til, hvordan et arbejde er, hvordan et fællesskab er, hvordan et resultat skal være osv. Så man skal være altså, helt almindelig åben over for, at der er mange måder at gøre tingene på. Det vi så til gengæld kan give dem, er måske netop den der stabilitet, erfaring, rammesætning. Men det skal altså stadigvæk selvfølgelig være på en fleksibel måde, og så skal man holde op med at tænke i hierarki og i aldershierarki. Det nytter ikke noget at tro, at bare fordi jeg er ældre, så ved jeg også bedst, eller at, at det de kommer med, det dur der aldrig. Altså, hele den der hvad skal man sige, kamp, der kan være om, om aldersstatus, den skal man simpelthen glemme, fordi det handler om opgaven, og, og der kan vi alle sammen bidrage forskelligt, og det er derfor, det er fedt at have mange generationer på en arbejdsplads.